2020 var nok det mærkeligste år, nogle af os har oplevet. Ingen havde ved årets start forestillet sig, at hele verden blev kastet ud i en global coronapandemi. Det ændrede jo fuldstændig vilkårene for den måde, vi driver pensionsvirksomhed på, men også, og endnu mere alvorligt, for mange af vores medlemmer og de virksomheder, hvor de er ansat. Mange har været lukket ned, mange har mistet deres job og haft rigtig store udfordringer. Det har også været tilfældet i Pension Danmark, men vi har faktisk klaret det rigtig godt. Vi har haft fornøjelsen af at være en meget digital virksomhed, så da vi skulle sende alle vores medarbejdere hjem, så kunne de tage telefonerne hjemme fra køkkenbordene med samme effektivitet og hastighed, som når de er på kontoret. Det har også været et rigtig travlt år for vores investeringsafdeling. I foråret 2020, der crashede aktiemarkederne, da det blev klart, at corona var en global pandemi. Men heldigvis greb verdens regeringer og centralbanker ind med hjælpeforanstaltninger, som holdt hånden under den globale økonomi. Det betød, at de finansielle markeder rettede sig, og vi kom faktisk ud af året med et rigtig godt investeringsresultat. Samlet har vi tjent mere end 16 milliarder kroner på vores investeringer, og det betyder, at alle medlemmer, de unge, de ældre og vores pensionister, har fået rigtig gode, positive afkast på deres opsparing. Vi har også brugt 2020 og udfordringerne til at gå nye veje. Da vores efteruddannelsesprogrammer i foråret var afskåret fra at bruge de almindelige metoder, fordi AMU-centrene var lukket, så skiftede vi over til at tilbyde digital efteruddannelse. Så tusindvis af Pension Danmarks medlemmer har prøvet kræfter med at gå på efteruddannelse bag en skærm frem for på et AMU-center. Det samme har været tilfældet inden for sundhedsområdet. Vi lancerede i efteråret 2020 et helt nyt tilbud, online læge, så medlemmer nu kan ringe til en læge og få en konsultation, en videokonsultation, hvis det passer en bedre end at skulle stå i kø nede hos en praktiserende læge. Det blev taget rigtig godt imod, og vi vil gå videre af den vej. Og året sluttede så også rigtig godt ved den årlige Oscarfest for den europæiske pensionsbranche, fik Pension Danmark prisen som Europas bedste pensionsselskab. And the winner is Pension Danmark. Det er vi glade for og stolte over, og det ansporer os til i de kommende år at gøre vores bedste for at levere gode resultater og god service til vores mange medlemmer.